fra deres hjem, hvilket betyder, at mere end 11 millioner mennesker de er på flugt. Og en af dem, som har været nødt til at flygte fra Syrien, det er dig, Ahmed Saleh. Godmorgen og velkommen. Tak. Du har boet her i Danmark i de sidste 17 måneder. Jo, lige præcis. Og du taler, synes jeg, faktisk allerede et fantastisk godt dansk, men jeg ved godt, du synes, det er lidt svært, så jeg skal nok lige hjælpe dig på vej her, hvis du synes, det bliver lidt kompliceret. Jo, tak. Ja. Og Arne Vågen, godmorgen og velkommen til dig. Du er katastrofechef i Røde Kors. Ja. Og du taler norsk, så du må også sige til, hvis det bliver lidt kompliceret på et tidspunkt her med min udtale. Men start lige med at fortælle os om, der er jo 11 millioner syrere på flugt. Mange er flygtet ud af Syrien, og der er også en masse, der er internt fordrevne. Men det betyder jo altså også, at der er stadig halvdelen af befolkningen tilbage i landet. Hvad er det egentlig for et liv, de syrere, som ikke har kunne flygte, de lever? De lever et liv i knapphet, i usikkerhed. Det er farligt at være i Syrien. De mangler det meste. Sundhed, skole, vand, fødevarer. Det er krigshandlinger, så det er en meget farlig og meget belastet tilværelse, de lever. Mm. Ja. Og hvad er det for nogle daglige udfordringer, som de møder? De skal skaffe sig mat. Har de penger, så kan de købe, men det er blitt meget dyrt. Eller det er ikke mat, og da sulter de. Og vi har jo eksempler på på hungersnød i enkelte områder. Der er ikke adgang til rent vann, sanitet, sundhet og medisiner. I det hele tatt, det er en riktig alvorlig og farlig tilværelse at være i Syrien. Mm. Det er jo ret uforståeligt for os, der bor her i Danmark eller i Skandinavien i det hele taget, at forestille sig en hverdag, hvor man ikke kan være sikker på, at man kan få mad, og hvis man bliver syg, kan man måske ikke skaffe sig medicin. Men det er altså sådan, som hverdagen den. Sådan er det i Syrien for tiden, for de aller fleste. Ja, for de fleste. Ja. Ahmed, jeg ved, at en del af din nære familie, de er flygtet til Egypten, men du har jo stadig slægtninge og også bekendte, som bor i Latakia i Syrien, hvor du også boede, inden du flygtede. Hvad fortæller de om, hvordan deres hverdag den ser ud? Hvordan har de det? Det er faktisk i Latakia, vi har ikke noget grit endnu. Det er fordi systemet i Syrien, de er malkontrolle i Latakia til nu. Det er kun, vi har dårligt økonomi. Ligesom alle ting fordyret, det bliver. De kan ikke købe om alt sammen, hvad det koster fra. De alle ting bliver dyrt. Og også, det er svært at melde strøm eller melde water. Så det er alle ting for svært nu om dit liv. Så man kan sige, fordi at de bekendte, du har i Latakia, bor lige præcis i en by, som er kontrolleret af Assad, så er der ikke de samme bombardementer, som der er i mange andre dele af Syrien. Og det er jo selvfølgelig heldigt for dem. Men til gengæld så koster en flaske vand måske lige pludselig det, der svarer til 150 kroner. Så der er mange ting, de simpelthen ikke har råd til at købe. Jo, det er svært for at stadigvæk med din arbejde, og kan du købe alle ting for din familie. Også kigge til andre mennesker i Syrien med andre på, og de kan ikke købe brød eller noget mad. Så det er meget svært og trist. Hvad er det for at sige, at de nogle mennesker også, de kan ikke spise? Nej. Så er der jo simpelthen dage, hvor man må undvære, hvis man ikke kan skaffe sig mad eller ikke har råd til at gå ud og købe. Fortæl mig lige, fordi du har jo faktisk trænet basketball i Syrien, og på den måde så har du rejst rundt omkring i mange dele af landet. Og du har også været i den by, som hedder Aleppo. Og jeg vil gerne lige vise dig nogle billeder af, hvordan der ser ud i Aleppo i dag, fordi tidligere var det jo en stor, flot, historisk by. Nu er den altså fuldstændig sønderbumpet. Hvordan er det at se de her billeder af Aleppo i dag? Jeg er rigtig ked af det om dit billeder. Det er fordi, det er Aleppo, det er rigtig gammelt på, og det har rigtig gammelt historie. Så det bliver trist, når du ser det samme dit på. Det bliver alle ting er væk, det samme bygning og nogle klubber, når jeg spiller for. Vi kigger også til nogle dreng, nogle pige.
de bor med krig. De kender ikke noget liv uden for krig. Så det er rigtig dårligt. Ja, det må være virkelig trist at se en by, man har kendt og har set i fuld flor, og så lige pludselig så er den bumpet til jorden, sådan som Aleppo ser ud nu. Arne, prøv at sætte nogle ord på, fordi vi talte før om hvordan hverdagen er for de syrere, der er nødt til at blive i landet. Men der er jo også mange syrere, som lige pludselig kæmper med at få en almindelig hverdag til at fungere. Og hvordan skal de ligesom få deres hverdag til at køre under de her forhold? Ja, men de har en fantastisk evne til at overleve og klare sig. Men det er jo en kamp. Når vi taler om de områdene som er direkte berørt av krig, så er det jo de må jo søke beskyttelse, de kan jo ikke gå ut. Børnene kan ikke leve trygt. Hadde de penger, var det svært å komme til det sted hvor man kunne køpe mat. Så det er en meget usikker og meget svær og også mentalt meget hårdt for de menneskene å klare på dagligdagen. Netop nu er der jo de første tegn på en spæd våbenhvile, som måske kan vare. Hvad betyder det egentlig for befolkningen, at der nu lige er en pause i de her meget heftige bombardementer, som landet har været udsat for? Ja. For noen, det betyr at de kan komme ut. Det betyr at de kan bevege seg mer sikkert. For oss i Røde Kors betyr det at vi kan få nødhjelpsforsyninger frem til steder hvor vi tidligere ikke hadde adgang. Og det betyr jo igjen for de menneskene at det blir litt bedre. Så vi håper jo at dette skal fortsette, så vi kan komme frem med hjelp. Og så folk også kan bli i stand til å klare seg bedre selv. Ahmed, jeg ved, du drømmer jo om at kunne vende tilbage til Syrien. Men tror du i hjertet på, at det kan lade sig gøre for dig at en dag bo i Syrien igen? Det er faktisk, vi snakker om rigtig drøm. Det er fordi, vi kan finde ikke en løsning om fremtid, måske efter 7 år eller 9 år. Det er svært at finde en løsning lige nu. Vi har mange forskellige problemer. Det er ikke kun rigtig krig eller politisk krig. Så jeg kan ikke tænke om den. Så selvom du drømmer om at kunne flytte tilbage til Syrien og genoptage det liv der, så har det lidt lange udsigter, fordi at du sidder og kigger på et land, som slet ikke har nogen løsninger på alle de problemer, som er lige nu. Faktisk, hvis det er færdig krig nu, så måske jeg kan tilbage nu. Men det samme, hvad jeg har set, det derfra, det er svært at færdig krig nu. Så jeg venter, når det er færdig krig, vi kigger på. Ja. Hvor længe skal Ahmed vente på, at de er færdige med krig, Arne? Jeg er bange for, at han skal vente længe, før det bliver fred i egentlig forstand i Syrien. Kamphandlingene kan forhåbentligvis slutte om ikke så alt for længe, men så skal det bygges op. Vi skal huske på, at det er en konflikt, som totalt har rasert det land, og mange mennesker er døde. Det er hårde fronter, så det vil ta lang tid før man snakker sammen, tror jeg. Eller hvis man kan tale om fred og harmoni. Det har meget lange udsigter i Syrien. Så der venter altså Syrien en lang og sej kamp for at vende tilbage til en tilstand, hvor man kan overhovedet begynde at snakke sammen og begynde at lave nogle løsninger, og på den måde skabe en fred, der faktisk gør, at befolkningen de kan bo i landet. Det tror jeg, men sikkerhed er noget andet. Altså, hvis kamphandlingene stanser, så vil det jo blive sikrere at være der. Altså, så går det bedre an at være der. Men at leve sammen i fred, det vil ta lang tid. Det er et helt andet spørgsmål, det der med at leve sammen i fred, ja. Arne Vågen og Ahmed Saleh, tusind tak, fordi I var her den her morgen og så tilbage på nu 5 år med borgerkrig i Syrien. Ja, så tak. Så er vi tilbage i køkkenet, hvor der er gris på gaflen, og vi laver noget, som jeg aldrig nogensinde har hørt om før, og jeg kigger ned